Se mig, kom væk. Nej, du skal ikke stå derinde ved hunos mad. Hallo allesammen, sammen, og velkommen tilbage til en ny episode inden fra friheden. Hvor borgmestervalget stadig er i fuld gang. Og oh, jeg tror umiddelbart, det går bedre nu, når Frederik han er vores modkandidat, i stedet for Freak. For det virker var altså, som om, jeg har stået og holdt en lille smule øje hen foran stemmeurnerne, og det virker som om, at jeg har en større chance endnu. Det ser ud som om, der er flere, der kommer ud og smiler til mig, og tror på, at det er mig, som er der, der kan blive ham, der bliver præsident. Eller ikke præsident, nu tager vi lige de et gang på mester hen på friheden til at starte med. Nu må vi se, om jeg kan blive opgraderet til præsident på et tidspunkt. Men, det er sådan, at i dag, der kommer en af mine modkandidater. Han kommer hjem, det er at han har jo været på ferie, været på skiferie, så øh, han kommer hjem i dag. Og det synes, det er lidt min pligt som borgmester, men også bare som hans ven, at øh, gå ud og hente ham i og ønske, at han kommer godt hjem. Og jeg tager nok Simba med, bare lige som moralsk opbakning. For jeg skal vel også lige have sat ham ind i, hvad der er sket, mens der har været væk. Han har jo misset ret meget. <laughs> han har både misset, at vi har fået en helt ny nabo i form af Huno. Som står op på det tag der Og regerer hele det hus Jeg ved ikke engang, Frederik han er ikke engang hjemme Han har ikke engang lukket døren altså Han er så uansvarlig, det er helt sindssygt Men øh, Det er nok den første ting jeg lige skal forklare ham At vi har fået en ny kæmpe stor alarmende drage Der gør at jeg skal skrue min Minecraft flyde helt ned Ellers bliver I voldsomt døve Og så skal han også have at vide at Freak ikke længere Er med i I valgkampagnen eller med i valgkampen Og Fredrik har fået hans plads og politiet har fået mere i løn. Og jeg kan ikke huske, om der er sket andre, tid i mellem, andre ting i mellemtiden. Jeg tror det umiddelbart ikke at Jeg tror det er sådan noget alt, hvad vi skal informere om omkring. Så øh, jeg tror, at det vi gør, det er, at jeg lige prøver at tage rundt i byen og se, om jeg har, kan skaffe nogle, øh, nogle venner med derhen. Så det er ikke kun der mig, der står og ønsker ham velkommen. Men alle dem, der værner om værtsing og godt kan lide ham, dem kan vi lige prøve at se, om vi kan få med hen til lufthavnen, så vi kan tage godt imod ham, når han kommer hjem til det dejlige vejr herinde på friheden. Ja, det gik mindre godt det der Simba. Og jeg snakker ikke om min køretur hen, hvor jeg overhovedet ikke har kørt ind i en masse ting, fordi jeg er dårlig til at køre i den her tank. Jeg tror virkelig, jeg skal ud i det her mode, før det, det ikke går helt galt. Og jeg tror også, kører vi ikke ind på fortovet lige nu? Det er nok ikke særlig godt, men vi kan godt lige køre lidt tættere på. Vi skal bare ikke køre helt ind i lufthavnen. Det virker lidt voldsomt at komme kørende derinde i en tank. Det kan nok godt give lidt dårlig presse. Men nej, der var ingen, overhovedet ingen, der havde lyst til at komme. Eller det var også godt være, at der nogen, der havde travlt, men det var virkelig nogle dårlige undskyldninger, jeg synes, jeg fik. Øh, Benny, han gad ikke, ham var på Bennys brodekjoler, han gad ikke, fordi han skulle stå og sælge, sælge kjoler, det giver også meget god mening, men om, oh, men hvor mange er det, der kører kjoler ind i den butik efterhånden? Virker ikke som om, der er voldsomt mange boller op herinde. Så var der Bettina nede for blomsterhandlen, hun havde heller ikke rigtig de tid. Freak, han gad bare ikke, han synes ikke rigtig, at de værste, der var spændende nok. Elien, han havde travlt med sit bingo, og svikken, altså er selvfølgelig fanget i en anden by, men han havde åbenbart heller ikke lyst til at komme og hilse på værsinger. Så det bliver bare os to, der skal tage chancen, Simba. Så må vi stå med et godt humør og byde ham velkommen herind til friheden igen. Så det skal nok blive hyggeligt. Han skulle være her, når som helst, så det er nok bare at vente. Ja, men det er perfekt. Det er da nok det bedste, der kunne ske i hele verden i her. Jeg får lige en besked fra værsinger, der skriver, at hans fly er forsinket, og han er her først om halvanden time. Så det er super Så vi står bare her Simba Så kan vi nyde en anden selskab lidt nu. Der er godt nok ingen andre i den her lufthavn Det er helt sindssygt Men skal Man skulle næsten tro at man var på et fly alene Hvor der er ingen andre der gider at hilse på nogen overhovedet Det er så spændende Nå Men jeg må stå og vente på Værsinger Og så ja, ja, han har nok om halvanden time mm -hmm. Hey Værsinger Hej Velkommen hjem Hey Simba og jeg er samlet for Ønsker glædelig hjemkomst til friheden. Er det kun dig? Ja, altså, jeg har spurgt, jeg har inviteret alle værsinger. Jeg har sagt, kommer tilbage, det bliver en rigtig festdag. Ingen er dukket op. Jeg tror, de har travlt i dag med alt muligt andet, værsinger. Det er den eneste forklaring, der er. Jeg gik lige igennem den her, jeg har en helt der. Harley Davidson på mig, øh, og, øh, men den sagde ikke noget. Nej, men sådan noget lufthavnskontrol, de er ikke særlig optimale. Det er bare sådan en placebo-effekt for, at folk skal tro, de er sikre på flyet. Spild af ja, ressourcer. Okay. Nå, kom okay. udværsinger, jeg skal følge hjem. Der er sket en masse ting. Uh, ja. Ja. Yeah. Oh, yeah, yeah. tabte det på kilo, du snitter der lige hjem der. Ja, ja, på ski, ikke? Så jo... Var det en god tur? Usht. Og så... Og min lov og puha. her. Uh, og mit knæ. Au. Uh. Så... Yeah. Men og, og jeg der... havde kun ét styr. Kun ét styr, vil jeg lige sige. Og det var på grund af en snowboarder, der... Åh, uh, snowboarderen. <tørg arriba> dem, dem, kan vi ikke lide. Nej. Eller... Apropos folk, vi ikke kan lide, hvad uh, jeg mm. Øh, Frederik, vores dejlige nabo. Han, yeah. øh, oh. du ved, han har altid haft hund... Vent i! Jeg er ikke uh, politimand. Nej, du er det, ikke det er ikke politimand. <laughs> Nej, øh, Min instinkt, der var der ellers til at fange <laughs> ham. Intet yeah. kan vi gøre ved ham. Næh, men vi kan lige tage hjem, mens der, vi snakker. Her. Jeg ved yeah. ikke, om du har set... Du har set min nye ministerbil, Jo, den viste jeg dig sidst. Jo, det er... Det var lidt voldsomt. Den er nemlig lidt voldsom. Kan man... <laughs> der er ikke, hvorfor er der ikke plads til mig? Ja, du må lige have um. Harling. Det er derfor, du har den med hjem. Okay. Du er sikkert hurtigere end mig, fordi den her, den er voldsomt langsom. Jeg er blinde passager. Men jeg håber lidt, der kommer en politimand og boster ham med. Jeg var inde, mm. øh, det, der var, det der skete, det var nyheder med overskæg, du ved, den nyhedskanal, vi har herinde bladet, ja. øh, var ude og interviewe mig, der skulle fjerne hunde og hunder fra Frederiks hus, for at komme Nå. ud og redde dem, så jeg var he mega heroisk og stor, og tog billeder med dem, og mig der fodrede dem, og tog dem med under armen og løb ud med dem til friheden. Jeg har også fået dem. Jamen, du er også dygtig. men det var mig, der reddede den, mens du var på ferie. Ja, okay. Det, der så skete bagefter, det var, at Frederik kom hjem. Han var sønderknust, men så viste det ja. sig. Han har fået et nyt dyr, og ja, ja. Det, det lyder det var... meget harmløst, at vi bare skal ind og fodre endnu et nyt dyr. Min motorcykel sked lige en snimme. Nå, ja, Jeg Jeg det hvad spiser du? Hvad? Ja? Det er nemlig det Fordi den både spiser en masse ting Men den fylder os. Jeg tror jeg kan, Ja du skal nok bare se det Med dine egne øjne Jeg vil næsten ikke rigtig forklare dig Men vi er her snart øhm, Men vi havde så Et lidt stort skænderi Fordi jeg synes ikke At det passede At have det her form for dyr i, I vores boligkvarter Og Frederik Han endte med at stille op Som borgmester Som oh. borgmesterkandidat. Ja Så det, det er jo så hvad det er <laughs> Fredrik. Oh, Ja det tænkte det? jeg også Jeg tænkte Han har ikke nogen chance Han får ikke lov til at stille op Der kommer ikke til at ske noget så, ja, der kan, du, kan du høre den allerede? Øh, uh, ja. Ja, prøv, at, og vi kommer jeg til at få bygget på. om igen. Nej, jeg det, det ikke, er ikke ham, der er ved at få bygget om. Det er ikke bare maskiner eller ombyggeri, det der. Det er Huno. Kan du, kan du se det op? Prøv, at ja, komme her. Du skal hvad se, er det? det er, det nej, det er forfærdeligt. Det er Ja, men det er, og det er ikke bare, det er en overdimensioneret flagermus, vi har stående her på det tag her. Det her, det er Huno. Det er det her. Ah! Ja, præcis. Den gør ikke noget, den er faktisk venlig nok, når man lige lærer den at kende og sådan noget Gør ikke noget, den larmer Det er derfor, ja, 2000 decibel det... Jeg kan mærke, det bløder ud af mine ører Der kunne du godt være, at lige skulle advare dig på forhånd Jeg har også nogle høreværn på Det er nok meget smart Ej, hallo, prøv lige at... Din... nej, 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 Simba, du skal ikke blive spist Simba, kom væk, nej Du skal ikke stå derinde ved hundes mad Simba, kan du komme ud af hundes madskål? Nej, han følger ikke med Simba, advide nu, ordre sådan der. Godt, Simba. <laughs> okay, det kunne, det kunne have gået grueligt galt. Det gik det heldigvis ikke, var Der er, sket... jeg er sikker. Jeg tænker det ikke var Simba, der var i gang med at spise dem. <laughs> Simba, du skal ikke spise hunud. Nå, det kan godt være, at han har taget en simulier med hjemme her. <laughs> oh, <laughs> du skal ikke spise hunus mad, Simba. Nu har han nakket en kylling. Det var ikke penge. Er det... Øh, den, kan vi redde den? Eller? nah, det jeg tror altså det er meget. lidt en opgivet kamp, jeg tror den står og passer sig selv lige nu Jeg skal ikke ja. øh, den er gode venner med os lige nu, og vi tror ikke vi skal gøre os uvenner med den Fordi, den er også meget sød ikke? Men, ja vi skal nok ja, have den flyttet, det er nok en af de første ting jeg gør når jeg bliver borgmester Kilde, Kille, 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 kilde, kille, kille, kille. Kan, kan Det jeg kan nemlig godt lide, lide at, det, at blive det, det. på talen tæ... Nej, på halen, ja. men vær' sikker, så det der skete, øh, jeg har fortalt ikke min historie færdig. Det der skete Nej. det var at øh, øh, Frederik han tog op til Freak sagde, Freak, jeg stiller op til borgmester, eller han var meget sur, han sagde alt muligt. Og så har han åbenbart fået lov til at stille op som borgmester, men ikke blot det. Han har fået What? lov til at få alle freak stemmer. Hva? Det er ikke sådan, demokratiet for at jeg fungerer? Hvad er det for noget? Nee. Ikke helt, men det betyder så også, at Freak kan så ikke stiller op mere, så vi behøver ikke at bekymre os om ham. Nu ved jeg godt, vi er kandidater ja. mod hinanden, så vi ja. behøver ikke nødvendigvis at samarbejde mere siger bare. Hvis det kommer til at gå godt for Frederik på et tidspunkt, så, så skal vi altså være der til lige at få saboteret hans valgkampagne på en eller anden måde. Fordi han er så uheldig indrettet ja, ja. ind i hovedet, at vi kan jo nok godt sabotere ham. Altså det er jo sådan, hvis hvis nu han ikke får over 50% af stemmerne, så kan vi jo slå os sammen og så skabe sådan en fælles og så lave kompromiser, Ligesom man gør i det rigtige folketing. Eller? Så kan du pege på mig eller... som borgmester. Så kan du ja, give mig eller... alle dine stemmer vi kunne sige, at Värsinger, han var lidt borgmester. Og så... Øh, Jeg lige min idé. Nogle af, øh, vi kunne sige, at var borgmester i to uger, og Saki var i en uge. Og så var værsinger i to uger, og så var Saki i en uge. Det er den dårligste skilsmisseordning, jeg har nogensinde har hørt det der, Værsinger. Den er forfærdeligt. Vi er halv, halv, hvis det er, vi overhovedet skal dele. Og nej, det skal det ikke engang være, for det skal være mig, der skal have mest, når det er, det er mig, hvis det er, det er mig, der får flest stemmer jo. Det okay, så den, der jo... får flest stemmer, kan få lov til at være på mister mest. Ja, men altså, det kræver selvfølgelig, at vi vinder, ikke? Eller vi kan få over 50 procent af stemmer. Nej, du, <laughs> vi skal ikke bilde mig ind, der er en verden, hvor Frederik kan få over 50 procent af stemmerne. Prøv at se, hvor mange fans han har ude. De står bare, øh, Frederik, Frederik, Frederik. Nej, det, Frederik, det er hundes fans, der er det tre. der. De kan bare gå lige i de er kommet for at se det, Og det er derfor, folk elsker at komme og se nye dyr Det er derfor, jeg indretter sugen på et tidspunkt, når jeg bliver borgmester Så der var jeg min anden suge Ja Der kan det hunu er... være den ene Den der suge der Nu ved jeg, at du, du, du stiller jo op, at, at du er god mod dyr, ikke? Så mm. Det er sådan lidt... Nej, så det, være, lidt... det bliver en suge, hvor man er god mod dyr Det bliver ikke sådan en suge, hvor der er, de har for små buer og reservater og sådan noget Okay jeg tror, du skulle til at sige for små sko. <laughs> <laughs> og nej, og det, og det, er der heller ikke <laughs> nogen om, der får. Hvis der er nogen der skal have sko på, så bliver de rigtig størrelse sko. Ja. Det står jeg meget fast på. Men der, hvordan, sådan... er... Hvordan? hvordan, er reglerne med antal kyllinger per kvadratmeter? Fordi, altså... Ja, men altså, jeg tror, at det vi har, har med at gøre her, det er... Ja, det, det skal vi nok bare se bort fra. Jeg tror, at de bliver også brugt til mad. Det kan være lidt lige meget, hvordan de har det. Okay Det her, det er en i hvert fald. Jeg kan ikke begynde at redde dem her også Fordi så får han bare nogle nye kæledyr Og så bliver det bare innovere Og det eskalerer bare Det, det tør jeg ikke lige ja. Men jeg har Nej, okay. til gengæld en anden ting Jeg godt lige kunne tænke mig at spørge om Fordi når du har været på ferie Ja Så regner jeg lidt med at Du har købt mig en gave Når du kommer hjem Ja Jo Den øhm. Og, og jeg, jeg vil Altså du behøver ikke give mig den lige nu Men jeg vil Vadsvalg gerne have den i dag Så hvis du du lige Altså det ved jeg ikke om du har den med hjem eller noget, du lige skal forberede og sådan noget, men jeg håber da på, at du kan komme tilbage og give mig den senere, hvis det er. Øhm... Jo, jeg har en med det samme. Ja, øh, det vil jeg også gerne. Nu var jeg jo var øh, i Norge, mm. øhm, og så købte jeg en vaske ægte. Norsk småkage! Så, værsgo. Det er de yderst sjældne. Hvorfor, hvorfor står der tilværsinger på den det var fordi, hende der ekspedienten, så spørger hun. Hey, hey, uh, hey, hey du. Um, hvad hedder du? Og så siger jeg, jeg hedder Værsinger. Og så skriver hun, til Værsinger. Ja. du har været ind på en Starbucks, og så bestilt en små kage. Og så har du givet den til mig, fordi du ikke kunne finde på noget andet. Nej. Nej. Jo. Nej, det er, altså... I skal bare lige vide, at Værsinger som borgmesterkandidat, han er en mand, der glemmer at give til andet. folket, og han noget, kommer bare hjem med en småkage, som han har købt mere, til sig selv, og så og bare fordi han ikke for kan spise den, har. fordi det den sikkert ikke smager det godt. Hjem, det synes jeg ikke, I skal stemme det på. Det er ikke ankommet endnu, fordi det var for stort og flot til, at det kunne ankomme, så det var, jeg prøvede at lave en overraskelse for Saki, men nu ødelagde han Nej, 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 okay, undskyld, undskyld, hvad? Stort og flot, det vil jeg rigtig der er det, jeg gerne vil undskylde. Jeg, ja, mange tak for småkagen som sådan en midlertidig ting. Det synes jeg er en rigtig god midlertidig ventegave, indtil da jeg får den rigtige gave. Ja, det er jo sådan en ægte norsk småkage. Kun produceret i Norge. Det er meget norsk. Kan vi ikke ringe til politiet og klage over den der larm? Nej, men det er håbligt. Hvad vil de så gøre? Altså, du har set, hvor ineffektivt det er. Det er derfor, de har fået mere i løn nu, at de er arbejder dårligt, og de bruger det alt sammen på donuts, og de har taget masser masse kilo på, fordi de nu har flere penge mellem hænderne, og det kan de ikke administrere. Altså. Hvad laver jeg? Det ved jeg altså ikke, om du har hørt, men det er jo også grotesk. Der er ingen, der ind med bil. Ja, men det kan de nogle gange. Det er ikke så heldigt. Så smadrer de bare motorcyklen ind i vores hus. Det er ikke rart. Okay. Nå, men hvad jeg, jeg? synes, det var... Du må også have gang i din kampagne, når du holdt en lille pause. Du er faktisk lidt bagud. Ja, det var et godt, tidspunkt at tage afsted på, skulle jeg se på det hele. Ja. Det var lidt dårlig timing. <laughs> ja. men sådan øh, så er det det. Jeg glæder mig og ser meget frem til min gave, som jeg håber, at du vil give mig. Ja, ja. Yeah, det bliver go god. Uh, hvis det, nu sagde du godt nok, at den var kæmpe stor, hvis du kan stille den op ved mit værelse, ville det være fint. Jo, det tror jeg godt. Okay, super. Jamen, jeg kommer tilbage her senere, og så håber jeg, hvis lige, at den er givet. Har du været nede og stemme? Det har du så ikke engang, når du lige hjem. Nej, ikke endnu. Nej, jeg er lige kommet hjem. Du har ja. lige hentet mig i luftavnen, ikke? Lige præcis. Sørg for at få pakket godt ud, og øh, alt det der. Nu tager jeg lige på arbejde, for der er lige et par ærner, jeg skal nå i løbet af dagen, som den travle mand, jeg er. Og, ja, jeg synes nok også, der er lidt beskidt over i din butik, så ja. Og, og, det er der ikke mere lige om lidt nok. Nogen nej, nej, nej. Det. Ja. Hej, hej. Farveler. Som jeg lige sagde til Værsikker, så har vi en del ærner, vi skal ud og lave i dag. Og selvom Simbas hoved åbenbart lige vender forkert, så er <laughs> for det jo bedre. For du ikke i nakken, jeg kigger så skævt der nogle gange? Nå, ja. vi har det ting, vi skal ud og lave, men inden det er, at vi lige skal ud og vise, at jeg er en handlekraftig borgmester, der er klar til at arbejde for folket, så vil jeg gerne lige at kigge herinde på aktierne, for at lige se, om der er et eller andet, vi kan købe. For jeg har ikke nogen aktier lige pt. Og... Det kan godt være, der eventuelt er nogen af dem, der er smart at købe. Så vi kan lige se, at lidt tæt på det maksimale. Så den er dum at købe. Gigasoft, den er på 4800. Det er forholdsvis lavt. Dem kan vi godt lige købe et par stykker af. Så se, hvor mange har vi råd til. Okay, nu kører vi bare derud af, så ser vi, hvor mange var det. Det var 10. Okay, vi har købt 10 aktier til pris 7000. Nej. Jeg hader de skilte. Det er ikke første gang, jeg har byttet om på de to. Hvorfor er det Kurzberg er nummer 4 her, og så når man går ind i menuen, så, så er det Gigasoft, som at der, der er der. Det er da så irriterende. Nå, okay, men så er det Kurzberg, der er værd at købe lige nu. Ja, der er altså ikke flere aktier tilgængelige i det firma. Så det er super. Så jeg har lige købt en masse aktier, der kan betale sig. Bro, det der, det er, det overhovedet ikke min dårlige evne til at holde hovedet koldt i situationer, når der man skal forhandle mellem ting, når der er, at jeg bliver borgmester. Bare lige jeg skal nok administrere den økonomi helt fantastisk. Nå, lad os lige se, om vi kan købe nogle af de andre, så vi lige retter op på vores fejl. er de bedste? Den er sådan nogle, i midten. Det har vi ikke rigtig lyst til. Spanske spil, 1800 og Ligo, 1300. Ligo kan godt betale sig. Der er så ikke flere aktier til salg. Og spanske spil, den kan ikke betale sig. Den er meget tæt på det maksimale. Nå, jamen øh, det var jo perfekt nok nogensinde. <laughs> Jeg skulle nok egentlig bare sælge med det samme på Kurzberg. Nej, for Gigasoft inden der den falder. Men nu satser vi altså bare lige på, at den godt lige kan komme op på de 7500 på et tidspunkt. Lige være oppe på det maksimale, og så sælger vi. Og så tjener vi en masse penge, simpelthen. Det bliver perfekt. Nå, men jeg snakkede om, jeg gerne ville ud og vise, at jeg var handlekraftig og villig til at slide hårdt i det for folket. Og det tror jeg vist nok lige, at jeg kommer til at bevise nu. Og derfor er jeg taget herhen foran redhuset for at snakke med den dejlige Questmaster. Det er her, hvor man kan gå hen og kigge, hvis der er, at man ikke ved, hvor der er Quest herinde i friheden. Nogle missioner, man kan tyde på. Så kan vi til at og kigge, og vi er tilflytter lige pt. Og så kan vi se, hvor der er, de forskellige quests er henne for de forskellige klasser. Og det er jo sådan, at jeg sagde mit job op som politibetjent her for et stykke tid siden. Og i den periode, fra da det var, at jeg sagde mit job op, til at jeg nu blev lovlydig, der har jeg faktisk ikke lavet noget overhovedet. For jeg havde lige glemt, at man kunne lave en masse quests, når det var, man var lovlydig. Men øh, ja, det husker jeg så altså på nu. Så vi kan... Questen er hen i Stakkes Slikbutik, som min slikbutik. Den kan vi selvfølgelig godt lave, hvis der er ved derhen, lige at hente nogle gode sager. Det kan godt være, at vi lige skal kigge på det næste gang, for så kan vi også lige nu snakke værsing om, at der er rodet derhen, og det skal også lige fixes, så vi vil gerne have de der tips med og sådan noget, så ja, det fikser vi nok på et andet tidspunkt. Så laver vi en masse ændringer derovre. Øh, så er der Magnus ved sandhullet. Det kunne godt være, han var interessant. Lisettes blomsterhandel. hvad er det det, hun hedder? Hvorfor var det, jeg kaldte hende betina her tidligere, så? <laughs> Så er der Gitte på hospitalet Karen smart på byggepladsen Så der er der alle lidt forskellige ting Familiequest i familiehusene og lejligheder Okay, så der er lidt forskellige Jeg tror egentlig bare, at jeg vil tage en rundtur Og så kan vi lige se, hvad de forskellige quests går ud på Og så kan vi finde ud af Om det er noget for os Og om det eventuelt er noget, vi kan lave For at vise folk herinde At vi er villige til at arbejde for byen Og de selvfølgelig skal stemme på mig Af den grund det tog mig godt nok et stykke tid at komme herhen. I kan se at himlen, den er helt mørk nu. Det er et par timer senere, og det har muligvis lidt at gøre med, at jeg som borgmester ikke er særlig god til at arbejde meget fokuseret på én ting. <laughs> det var meningen, at jeg skulle have klaret en masse quest, men så er det det uheldige sker, at Astralis skal spille mod Navi i en kvartfinal i noget, counter strike jeg ligger og følger med i. Så det kommer I lige til at se. Og bumpti, så blev det lige meget senere lige pludselig. Men lad os gå ind til de sætte her. Hun havde en lille quest, vi kan gå ind og vælge imellem. Og ved det her skilt, der kan vi se, øh, klik her for se de forskellige quests, der er til mig. Og som I kan se, så er der to af dem, vi kan tage. Og en af dem, hvor der er der så glemme det, fordi der skal man være borger for at kunne tage den her quest. Men der er simpelthen både en quest til, hvis man er... åh oh, hvad var det, man var til at starte med? Jeg tilflytter nu. hvor man løsladt? Jeg tror, man var løsladt. Så der er både en quest til dem, hvor der er, at man kan nærke. en meget <lød> Lisette hader dyr Hvilket, det havde man ikke troet om hende Når hun nu er så glad for det flora her Men der skal man simpelthen stå 10 grise i el Og det får man 500 for Plus et stykke solsagen Og ellers så Okay, 10 kør i el, hvis der er man er Nå, det kan godt være at begge quest Så er for lovlydige. Nej, for tilflytter Okay, jeg troede egentlig der var forskel på præmierne, man fik imellem mellem eller belønningen, man fik for dem. Det er det åbenbart ikke. Nå, men vi skal ud og slagte nogle dyr, så både grise og kør, hvilke... Og det er måske lidt dumt, det her. <laughs> fordi... Altså, når hele min markedsføring på, at jeg stiller op som borgmester, mere eller mindre er ud på, at jeg skulle være god mod dyr, så er det nok en lille smule dumt, at jeg går ud og slagter dyr, fordi Lisette hader dyr. Jeg skulle nok egentlig have en eller anden stor protest mod Lisette. Ja, det er faktisk det sent, at de kommer i tanke om det. Så bror, det de sætter i, jeg gider ikke din udfordring. Jeg tager ikke imod din grimme quest. Jeg nægter at færdiggøre dem. Nok. Når det er på den måde, når jeg lige kommer til at tænke over konsekvenserne, det faktisk kunne have. <laughs> tager vi videre til et andet sted. Jeg kan ikke huske, hvor det var henne. Var det en sandkasse eller sådan et eller andet? Så vi tager videre til det næste. Vi gider ikke have noget med dig at gøre nok. Nogensinde aldrig. Se, det var en lille smule dumt det der, jeg ikke lige havde tænkt den igennem Det var ikke helt smart Det var også den counter turnering der lige kom til at ødelægge hele rytmen i alt det her Men vi skal simpelthen hen til Magnus, han er den næste på listen her Og han har også en eller anden quest, så kun for lovlydige tilflytter nej, lovlydige tilflytter Okay, vi er lovlydige tilflytter, så vi kan nok tage nogle af dem Lad os se hvad vi har her, vi har en quest nummer 1 Du skal hente dette til mig 10 Chislet Sandstone mine dem i sandminen her på stranden. Okay, så den tager vi bare. Hvad var nummer to? Der skal vi finde 20 endbricks Dem kan man også mine her på stranden. Og den sidste, det er 20 tomme flasker. Prøv at høre, den tager vi også bare. Bare for at vise, at jeg, som borgmester, politiker, om man vil, slet ikke er bange for at få mine hænder ned i sandet. Skal jeg dog lige finde den der mine? Jeg har faktisk ingen idé om, hvor den er henne af. <laughs> Nå her. Ja, okay, super. Jeg har en idé om, hvor den er henne af. Den er lige her. <laughs> på nede. <laughs> Og jeg vil først night vision. Det er perfekt. Nå, men jeg mener lige en stack. Eller hvad, var det? hvad, det var, jeg skulle bruge. Og hvor der... Nå, så er der endstone her nede imellem. Okay, det er faktisk meget cool. I stedet for forskellige års eller eller andet. Nå, men jeg mener lige derude af, at jeg skulle bruge en... Se, det der, det er uheldigt. Der... Ja, jeg er ikke sikker på, at jeg som borgmester skulle ødelægge det der. Jeg skal huske at stoppe, inden jeg stod ind i kanten af minen. Ellers så går det helt galt. Der skal vi nok lige have, have Freak som midlertidig borgmester til at fikse, når det er, at jeg kommer til at lave sådan en fejl der. Nå, men jeg mener lige derude af, indtil jeg får klaret den her lille quest. Og så må vi se, hvad vi ellers skal finde på. Sådan der, så er jeg mere eller mindre færdig med at mine, i hvert fald hvad jeg lige kan huske, så skulle jeg komme med 20 stykker af det ene og en stak af det andet, så jeg har faktisk lige endnu mere end det. Så de to er klaret, så nu mander vi kun det her med at sørge for lige at hente nogle tomme flasker, og skraldespanden er så vidt jeg husker, nede i den anden del af byen, det kan også godt være der er blevet placeret nogle her, men jeg tror de ligger helt ude ved... Øh, stenminen derude omkring. Der er rigtig, rigtig mange skraldespanden. Så der tager jeg nok bare ud, og så de tjekker dem alle sammen. Lige sørge for, at folk måske får mig må set mig. Eventuelt lige kører der ned i ministerbilen, sådan, så folk virkelig lægger mærke til mig. Og ser det er gode arbejde, jeg gør for at holde den her by ren. Og for at sørge for genbrug og sådan noget. Det er perfekt. Se, det er lige præcis sådan noget, det jeg snakker om. Så er nogle der mennesker, og nu ligner det godt nok lige den ene, han gik et røveri. Han står lige der. What? Hvad er det, jeg er vidne til? Er der nogen politimand her? Der er en politimand der. What? Daniel, du skal nok komme. Okay, se, det her, det er det, der er problemet. Det er organiseret forbrydere, vi står og kigger på her. En forbryder, der står der. En politibetjent der står der. Kæmpe korrupt er ham, Daniel, det er altså. Det er ham, der lige har fået lønforhold til. Ham der, der står i hjørnet. Ham, ham, ham. Skal vi lige gå hen i ansigtet? Ham. ham der. Hey dig Kan du gå ind og Eventuelt ind anholde ham derinde Står også to lovlydige mennesker at giver på Og mig selvfølgelig som borgmester Men jeg kan ikke gøre noget når jeg ikke er ansat på, hos politiet mere Så jeg må bare lige Hej du fattige Som også går og samler flasker Vi er samme båd Det synes jeg bare lige du skal vide At der er mig Vi er næsten samme person og jeg kommer til at varetage dine interesser, når det er, jeg bliver stemt ind som borgmester, hvis det er, det kommer til at ske. Så stem på mig. Også nogle ting. Ja, for det der, det kan jeg stadig ikke forstå. Nå, jeg bliver ved med lige at samle flasker, til jeg lige har dem alle sammen. Og så må vi tage tilbage til... Var det Magnus, han hed? Jeg tror, det var Magnus. Tag tilbage til Magnus i sandkassen, og få dem tilbage igen. Så er vi ved at være der. God dag, Magnus. Nu har jeg været ude på en lille jagt her, og der får du simpelthen dine flasker. Jeg har været ude og cater til et lille publikum til de få mennesker, der så mig løbe rundt derude. Så forhåbentlig kommer de på bedre tanker om, hvem det er, de vil stemme på, hvis det er, de ikke allerede har gjort det. Og havde valgt, eller havde planlagt at stemme på en anden, så jeg håber jeg, at de vælger at stemme på mig. Nu når de ser, hvor hårdt jeg arbejder for at få den her by på rette igen. Og selvom jeg lidt indirekte afslører dem i at være decideret korrupte. Og arbejde sammen på kryds på den måde. Men jeg tror egentlig bare, at det, vi vil gøre lige nu, det er, at vi lige kan warp tilbage igen til tæt på der, hvor der er, vi bor. Og så kan vi lige få tjekket, om Værsinger, han har været der med den lille gave, om de er, om de er kommet med den. Fået flyttet den ind. Jeg glæder mig til at se, hvad det er, det bliver også. hvert Jeg har altid sådan en ting med, når det er, at folk har været på ferie. Og <går> det er nogen, jeg kender. Så har jeg en meget stærk forhåbning til at de har købt et eller andet med hjem til mig. Og det var også derfor, jeg tænkte på, at jeg, det ved Værsinger, jeg virkelig godt kan lide gaver, så jeg håber, han har købt et eller andet til mig. Og han aftalte, at han ville sætte den her op et eller andet sted, umiddelbart ikke lige det, som man kunne håbe på, vel? Sådan, under der er nogle omstændigheder. Nej. Nej, vi skal nok ikke gå på hans værelse. Nå, jamen, øh, sådan er det. Der er ikke nogen gave for værtsingerne til videre. Det kan også godt være, at det er en kæmpe stor gave. Det, men jeg synes, vi skal give ham vi, vi, vi bliver nødt til at give ham, øh, give ham lidt tid, efter da han er kommet hjem her. Han har sikkert travlt med alt muligt andet, han skal lige sætte sig ind i valgkampagnen. Han har... Øh, det der gave der, det skal jeg ikke gå og stresse ham med. Selvom jeg håber meget stærkt på, at jeg får lov til at få gaven. Men øh, vi kan nok kigge på den, hvis der er, der kommer en eller anden form af gave. Så kan vi kigge på det her i næste episode. Det kan selvfølgelig også godt være, at han bare gav mig den her småkage som en kæmpe stor decoy. Og håber på, at jeg har glemt det. Indtil næste gang. Men der tror jeg det er vist nok lige, at jeg har alle jer til at huske mig på det. At jeg skal ikke glemme, at jeg skal have en gave på hver Og men det er så et eller andet, han har glemt at købe mig en gave i Norge. Og han bliver nødt til at finde mig en gave herinde på friheden. Eller fra friheden af. Jamen, så kommer det også til at gå fint. Jeg skal bare have min gave. Jebber. Nå. Jeg håber, du er nødt til at se med på den her video. Hvis du gør det, må du meget gerne give en like. Har du nogen idéer til, hvad vi skal lave herinde på friheden, så må du meget gerne skrive det. Jeg tror dog, at næste episode kommer primært til at handle omkring valget. Jeg er ret sikker på, at jeg kan ikke huske slutdatoen på valget, men jeg er ret sikker på, at det slutter inden næste episode kommer ud. Så vi får et valgresultat. Vi får at vide, hvem det er, I derude har stemt på. Og jeg kan jo kun håbe, at I har været inde og stemme på mig. Det ville være svært varmt mit hjerte. Hvad der også vil gøre det, det er, hvis I lige du klik på den tommelfinger på det nede under videoen, hvis der ikke allerede har gjort det. Og subscribe, hvis I godt kunne tænke jer at se mere. Ellers så håber jeg bare, at I får en fantastisk god dag. Kan I have det rigtig godt?